choose. You have to choose the hooded. Hej alles, no, nej. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave. Hvad hedder det? Vi tester tests. Det er sådan, okay, jeg prøver lige at forklare. Det er sådan noget med, at vi finder nogle, for eksempel vi unge test, eller sådan et eller andet, nogle tests, som man finder på internet, og så prøver vi at tage dem sammen, så vi kan, hvis der for eksempel står hund, kat, ja, nu er det bare sådan hund, kat, kanin, eller æsel, ja, altså, ja. Og så skal vi prøve at snakke om, okay, det her er højst sandsynligt en hest, eller nej, et æsel, ej, det bliver det så ikke, vel? Okay, ja, men lad os lige bare komme i gang med den her video. What's my name? Okay. What's my name? Laura. What's my name? Vi kan bare komme i gang. Jo. Hvad er det? Jeg skulle aldrig have inviteret dig hjem, mand. Vis det en gang til. Ja, vi er unge test. Og så prøver vi det her sammen. Altså, fordi at så spørger man. Hun kan. Ej, okay. Og så prøver vi det her sammen. Instagram, den kommer til at stå her, slime_._sellout. Nu kommer det ikke her. Jeg bruger stadig en musicale, så jeg må godt følge min musicale. Den kommer til at stå her. Ja, vil jeres venskab holde. Og den ser sådan her ud på forsiden. I don't like ja, det er den her, falder vi. Eller, skal vi bare ikke prøve at tage testen her? Tag testen her, okay. Skal vi ikke lige filme vores skærm, så kan jeg sende den til dig? Jo. Hvad skete der sidste gang, I var uvenner? Okay, så læser jeg. Gik direkte hjem til hende og gav hende min yndlings Twilight-plakat. Hun ved jo, hvor meget den betyder for mig. Jeg sendte hende en sms næste dag, hvor der stod undskyld. Vi snakkede ikke sammen i en uge. Jeg tror ikke, vi gjorde det der. Okay, så læser jeg i overskriften. Okay. Din veninde... Hvorfor kan jeg ikke læse? Din veninde låner en bluse af dig, og da du får den tilbage, er der hul i. Hvad gør du? Jeg siger ikke noget, den var alligevel ret billig. Jeg er lidt sur, men jeg accepterer hendes undskyldning. Siger du nok blik lige skal erstatte den? Det ville vi nok have gjort. Ja, det tænker jeg også, vi sådan... Nej, måske ikke. Jeg er lidt sur, men jeg accepterer hendes undskyldning. Ja, det tror jeg det også. Tror jeg. Ja. Jeg er lidt sur, men jeg accepterer hendes undskyldning, blev vi enige om at tage. Yes. Hvilket ord beskriver bedst din veninde? Jeg tror, hun er super sjov. Hvad tænker du? Ja, super sjov. Vi tager super sjov. Din veninde har i flere uger snakket konstant om ham, hun er vild med. Og du er træt af det. Hvad gør du? Jeg lytter bare videre. Det er jo det, venner er til for. Jeg prøver at ændre samtaleemnet og snakke om min drømmefyr også. Jeg siger til hende, jeg gider ikke at høre på hende længere. Du hører nogen bagtale din veninde, hvad gør du? Jeg forsvarer hende og fortæller, hvor sødt og godt med et menneske hun er. Jeg lytter bare og fortæller hende, hvad jeg har hørt. Jeg lytter til alt, hvad de siger, men holder det for mig selv. Jeg tror, jeg vil have lyttet til alt, hvad de sagde. Ej, det vil jeg nok ikke. Jeg tror måske, vi begge to vil gøre det der og fortælle det, hvad jeg har hørt. Sådan i hvert fald noget af det. Nå, ja. Jeg lytter bare og fortæller hende, hvad jeg har hørt. Ja. Anden plads. Okay, vi skal give hinanden plads, tror jeg. Okay. Men ja, vi slutter bare. Og så kommer vi videre med en part 2 på min kanal. Kan vi ikke på det? Så siger det her er vores fælles kanal. Vi laver en part 2. Farvel!